Gunni Mortensen, formand for Blues House i Kattrup, og alle de andre frivillige blueselskere, har kæmpet en brav kamp. Og lørdag kunne de endelig se deres store drøm blive til virkelighed, da dørene til første Kattrup Bluesfest åbnede næsten til tiden lørdag 8. september. Det har været en kort og meget intens kamp at få festivalen op at køre. Vi var tæt på at kaste det våde håndklæde i ringen fredag aften, da regnen ingen ende ville tage, siger Gunni Mortensen. Men nej, bluesfolket bider tænderne sammen, og de arbejdede sig igennem, og lørdag middag stod alt klart, og publikum kunne lukkes ind i den flotte gamle have ved provstegården Bed and Breakfast midt i Kattrup. Som eftermiddagen skred frem, forsvandt de fleste regnbyer, og der kom flere og flere gæster i haven, som hyggede sig med svedige blues fra den lille hyggelige scene. Der blev skålet i øl og vin ved de opstillede cafébord på plænen, og der blev hygget i lag inde i de store festtelt, som var opstillet under træerne. Peter Astrup, som er en kendt blues-koncertarrangør, har flere gange stillet sin erfaring og ekspertise til rådighed for Gunni Mortensen og de andre frivillige. Han har givet Gunni et meget vigtigt råd. Man er godt tosset, hvis man vælger at holde en udendørs bluesfestival. Det er man fuldstændig klar over i Kattrup. Men her synes man, at et udendørs arrangement i denne størrelse er sjovere, når det holdes på denne måde. Gunni Mortensen vil gerne takke de mange, som har valgt at støtte festivalen som sponsorer, da det ikke er helt gratis at lave festival. Og han håber på, at Horsens Kommune kan komme på banen næste år med økonomisk støtte eller underskudsgaranti. Som Gunni Mortensen afslutter, vi har en stor kærlighed til bluesmusikken, og musikerne er noget af det mest oprigtige, man kan finde i dag. Blues House i Kattrup håber på et godt resultat efter en god festival, så der kan blive en ny bluesfestival i 2019.